Velkommen til True North Efterskole, og velkommen til årskalenderen for skoleåret 2017-2018. Jeg hedder Gitte, og jeg er skolens viceforstander, og med den her lille video vil jeg forklare nogle af de forkortelser og lidt indforståede begreber, vi bruger i den her årskalender, så den forhåbentlig bliver lidt nemmere at læse. Årskalenderen viser selvfølgelig omfanget af skoleåret, at de nye elever ankommer søndag den 6. august, hvornår vi holder efterårsferie, juleferie, at der ikke er vinterferie på True North Efterskole. Den viser, hvornår vi har vores 2 studieture det kommende skoleår. Hvornår 9. klasse skriver deres obligatoriske projektopgave, og 10. klasserne skriver deres obligatoriske selvvalgte opgave, den der hedder OSO. Herhen i maj og juni, kan man også se, hvornår det er, der er skriftlige prøver, mundtlige prøver, og at vi afslutter med dimissionssøndag den 24. juni. Det, der lige springer i øjnene i årskalenderen, det er de her farvede områder. September måned, hvor 3,5 af ugerne har den her rødbedefarvede baggrund, og desuden hedder LAA. Der gentager sig noget lignende i november-december med lyslilla baggrund, hvor der står LAB, og i januar i det orange område, der hedder LAC. LA er en forkortelse for Læringsakademi. Læringsakademi er et intensivt læringsforløb, som er designet til at give eleverne et fagligt og akademisk løft, give dem øget læringsglæde, sætte nogle personlige målsætninger og få hjælp til at arbejde sig frem imod dem og nå nogle rigtig gode resultater. Fra det kommende skoleår som noget nyt bliver det sådan, at alle elever og alle lærere på True North Efterskole deltager i Læringsakademi. Under LAA i september, der vil 9. A og 10. A sammen gennemføre et læringsakademi. På samme måde i november og december, hvor det er 9. B og 10. B, og i januar, hvor det er 9. C og 10. C. I løbet af foråret vil hvert af de her læringsakademi-teams A, B og C få et genopfriskningsforløb på 2 uger. Fordelen, som vi ser rigtig meget frem til ved at have læringsakademier i klasseteams, som alle lærerne deltager i, er jo, at lærerne bringer al deres kendskab til eleverne fra den daglige undervisning med ind i læringsakademiet og kan bringe det i spil i den ramme. Og samtidig så kan lærerne høste fra læringsakademierne lige præcis de metoder og gode tilgang til læring for den enkelte elev og bruge det igen i den daglige undervisning. Den form for opfølgning er helt speciel for True North Efterskole. Så er der nogle forkortelser, som ligger ud over det. Der er for eksempel allerede i den første weekend har vi en blive-weekend, som vi forkorter BW. Så hvis BW optræder senere, så betyder det altså, at eleverne har en blive-weekend, hvor de skal blive på skolen, og hvor de dage, hvor så lørdag eller søndag indeholder undervisningselementer, og eleverne skal som sagt blive på skolen. Det er det, der frigør, at der indimellem også er forlængede weekender, hvor eleverne rejser hjem, og hvor vi vil opfordre til, at der lægges tandlægebesøg, eller besøg med gamle kammerater i den gamle klasse osv. Kan typisk ligge i de weekender. Så er der weekender, som har en overskrift. I bunden af august måned er der en Waterlife weekend, og i september måned kommer en projektledelsesweekend. Challenge-fagene indbyder til nogle weekender, og her er det lærere og elever fra de respektive challenge-fag, som er værter for alle de andre elever. Så på Waterlife-weekenden den 26. og 27. august er det altså muligt for alle andre elever på skolen at komme og besøge Waterlife og prøve deres kajakker, deres surfer, deres konkurrencer, hvad de plejer at lave til hverdag. Så har vi nogle weekender, som hedder Navi Weekend og et nummer. Den første ligger i september og hedder Navi Weekend 2. Og her er det altså Team 2. Navigationsteams, det er vores kontaktgrupper. Så det er kontaktgrupperne i Team 2, det er faktisk 9. B, som planlægger en weekend med indhold til de andre elever, som de så er værter for. Så har vi et grønt spor i kalenderen, som starter med Navi-aften mandag den 14. august.
En navi-aften, det er en aften, hvor det lille team, navigationsteamet, altså kontaktgruppen, de har en aften til at hygge sig eller lave aktiviteter, og eleverne er med til sammen med lærerne at beslutte, hvad det er, de gerne vil lave sammen på en navi-aften. Caféaftener. Det er aftener, hvor lærerne laver et program, et særligt stort program, og der er rigtig mange lærere til stede, til at lave noget særligt hyggeligt ud af sådan en aften. Hen i november, i slutningen af november, der ligger der en weekend, som rummer en TNE weekendcamp. En weekendcamp, det er åbent hus for unge, som overvejer om et år på True North Efterskole. Der er ikke nogen af de her typer weekender, som hvor man er tvunget til at blive her som elev, men vi håber selvfølgelig, at der er rigtig mange, der har lyst til at blive her og være en del af det her. Weekender, der ikke har nogen overskrift, der vil der blive offentliggjort et weekendprogram fra weekendlærerne i ugen op til weekenden, sådan at man ved, hvad det er, der skal foregå. Så vil jeg lige nævne i uge 46, midt i november, den uge, hvor der er projektuge, og der bliver skrevet OSO, der er der også brobygning for vores 10. klasses elever. Det er obligatorisk i 10. klasse, at eleverne skal i brobygning på 2 forskellige ungdomsuddannelser. Efterskoler arrangerer den slags i samarbejde med de lokale UU-centre, og hos os er det UU Hedensted. Og brobygningen foregår i Horsens, og eleverne skal bo på skolen, så selvom det måske kan føles mere oplagt at tage hjem og være i brobygning på sit lokale gymnasium, så er det altså ikke en mulighed, når man går på efterskole. Man er på skolen, vi sørger for busser og madpakker osv. Og vi fragter eleverne ind til Horsens, hvor de går i brobygning på de forskellige ungdomsuddannelser, som der er mulighed for lige præcis der. Og når de kommer hjem om eftermiddagen om aftenen, så er deres vejleder til stede, og så skriver de deres obligatoriske selvvalgte opgave. Endelig vil jeg gøre opmærksom på og lidt reklame for, at vi har en familiedag i marts. Det er sådan, at i de 3 dage op til påske, der er eleverne på skolen her, og vi laver mundtligt prøveforberedende arbejde. Det kan være decideret mundtligt terminsprøver, det kan også være arbejde med de her synopser og dispositioner, som eleverne skal udarbejde op til deres mundtlige prøver, eller det kan være, at de skal lave gruppedannelse til de naturvidenskabelige prøver osv. Om onsdagen den 28. der slutter vi de her påskedage af med at holde en familiedag om eftermiddagen. Og en familiedag, det er åbent hus for bedsteforældre og onkler og tanter og søskende osv. Alle mulige, der måtte være interesseret i at besøge os den dag. Det var i hvert fald en lille start på at forklare den her årskalender. Jeg, som starter på TNE til næste skoleår, har fået den i posten i dag, så der kan I kigge nærmere på den, og jeg må rigtig gerne forberede nogle spørgsmål. Vi glæder os til at se jer i morgen.